Der var Mühlhausen. Der tja. Der. Nicht mehr. Das Gefühl der, eben, du kan godt snakke, fordi der er lyd på den nu. Okay. Ja. Og hvornår skal vi køre? Det står her 12.02 for spor 3. Ja. Vi har rejseplanen her. Ja. For det næste, der er der snak ombord. Der er snak ombord, det glæder vi os til. Vi kan godt lide snak, nemlig. Ja. Ja. Vi er lidt trætte i dag. Vi har cyklet 20 km nu. Ja, alligevel. Vi har cyklet 1000 km i alt indtil videre. Ja, på 14 dage. Det er godt nok. Det er vi godt tilfredse med. Ja. Så er vi så på vej i toget til Hannover. Og faktisk har vi bestemt os for at snyde. Det er vi ikke så glade for måske, men fordi vi ikke lige havde helt orienteret os, så var det ikke betalt sig for os at køre til Hannovers vej. Men det kan bedre betale sig, og så kører med toget op til Celle. Så vi spiller bare dumme. Vi er nemlig turister. Vi går hej. Hey! Ja, alligevel bare Heidis oversætter. Det har hun bestemt sig for. Hun har en tolk med.